Kreditforsikring. Hvordan fungerer det? En køber bestiller varer eller tjenesteydelser hos sælger. Sælger leverer ordren. I tidsperioden mellem leverancen og den faktiske betaling yder sælger kredit til sin køber. Dette bliver ofte et anseligt beløb. Alene i Danmark udgør salg på kredit flere 100 milliarder kroner. Faren for sælger er, at udstående debitorer ofte udgør en stor andel af aktivsiden på balancen. Når sælger gør sig afhængig af købers betalingsevne, udgør denne post en væsentlig risiko. Konsekvenserne kan være store. Selv sunde købere kan pludselig løbe ind i likviditetsproblemer, hvilket betyder, at køber ikke kan betale for leverancen. Afhængig af størrelsen på det udstående beløb, kan det resultere i, at sælger selv kommer i økonomiske vanskeligheder, eller i værste fald går konkurs. I dette tilfælde har sælger dog sikret sig mod denne risiko ved at tegne en kreditforsikring hos Atradius, som dækker, hvis køber går konkurs eller ikke kan betale. Atradius overvåger løbende de forsikrede købers kreditværdighed og styrer dermed sælger uden om købere, der ikke er kreditværdige. Via et globalt netværk med kontorer i mere end 50 lande har Atradius adgang til opdateret information om mere end 100 millioner virksomheder. Med kreditforsikring og løbende overvågning af de forsikrede købere er sælger dermed sikret mod tab og kan fokusere sin salgsindsats mod de kreditværdige købere i markedet.